Goddag alle sammen, og velkommen til en anden episode af Træning Forklaret. Vi vil springe meget hurtigt ind i den her anden episode, der allerede har forklaret, hvordan den her episode kommer til at foregå i første episode. Så hvis I ikke har det, så gå ned i description og se linket til den første episode. Vi starter ud med noget baglår, og det her det er langhamstringskørsel, som jeg skal se ned i venstre hjørne, og det er helt klart min favorit bagløse. Jeg valgte at køre nogle forholdsvis høje antal reps, og så holde den på et meget normale 4 sæt. Nogle tips og tricks til baglår generelt, og også lang hamstringskørsel. Træk igennem jeres hæl, som om I vil trække igennem jeres albu, når I skal køre ryg. På den måde får I et bedre squeeze, og så samtidig med at I trækker igennem jeres hæle, så skal I prøve at se, om I kan skubbe jeres hofte ned mod man kan sige, til bænken. På den måde, der kan man ikke få sin baglår specielt meget, man kan sige, at man kan ikke folde sin ben meget mere end 90 grader. Hvilket egentlig også er mening, og det betyder også, at man har fået det bedste squeeze, det bedste squeeze slash, du har forkortet musklen så meget som fysisk muligt. På den måde vil man bruge sit baglår i stedet for bare at svinge og bruge hele sin kroppen. Så igennem hælene, hoften ned mod bænken, og så får man et rigtig, rigtig godt squeeze. Herefter gik vi videre til noget unilateral arbejde. Unilateral betyder bare, at man bruger en side af gangen. Her sagde jeg, at jeg bruger et ben ad gangen, når jeg laver den her one leg hamstring curl. Unilateral øvelser er gode, hvis man ikke er lige så symmetrisk på begge sider. Og hvis man gerne vil have fokus på lidt smule mere på den ene side. Og samtidig kan man også være sikker på, at man bruger musklen lige så meget. I hvert fald hvis man får lige så godt squeeze og bruger musklen lige så meget på begge sider. I forhold til hvis man laver den øvelse, som jeg lavede før. Hvis man ikke er så god til at bruge begge sider sådan helt 100% lige så meget. Så man er sikker på begge sider for lige så meget arbejde. Så det her er som sagt one leg hamstring curl. Jeg holdt mig bare på 4 sæt, 12-15 reps igen. Forholdsvis høje reps med fokus på hypertrofi slash muskelopbygning. Man skal passe på med ikke at tage vægten for høj, fordi man kan meget nemt i den her øvelse komme til at bare svinge vægten op og ned. I kan se her, der lavede jeg et dropset. Og jeg startede på 10 kilo og gik ned på 5 kilo, så ikke særlig meget. Igen bare brug de samme tips, som jeg sagde før. Frem med hoften. I kan se her, at jeg kan ikke engang få mit ben op til 90 grader, fordi jeg presser min hofte så meget frem. Og så trækker jeg igennem min hæl så meget som muligt. Kun lav den her, hvis lav den i leg extension, hvis I ikke har maskinen. Jeg vil helt klart anbefale, at lave den i maskinen i stedet for, hvis man har den, for det godt kan... Man kan godt lægge en lille smule pres på knæet, hvis man får sit knæ en smule for meget ned. Det supersætter jeg med denne herlighed. Det er egentlig bare den samme øvelse. Bare lægge med jorden. Med en elastik i stedet for at få vægt fra maskinen. Men det gode ved den her øvelse er, at man, hvad kan man sige, det anderledes er den i hvert fald, at man bruger en elastik. Hvilket sætter, man kan sige, constant tension igennem hele øvelsen. Lidt som hvis man vil bruge hvad hedder det, et kabel. Grunden til at lave den her, er egentlig bare for at få det sidste ud af min baglår, hedder det. Og så få den forkortet så meget som muligt, så den næste øvelse, jeg laver, så jeg kan få så meget ud af den som muligt. Og igen, hoften ned og igennem hælen og få det bedste squeeze. Den næste øvelse er en lille smule anderledes i forhold til de fire øvelser, I allerede har set. De sidste fire øvelser, der forkortede jeg baglår så meget som jeg kunne, det var alle sammen køreøvelser. Hvor den her er en... fokuserer mere på at få et rigtig, rigtig godt stræk i muskel i stedet for. Der er en helt speciel grund til, at jeg laver det i den rækkefølge. Og det er, i den her øvelse, der får jeg et langt, langt bedre stræk i mit baglår, hvis jeg har forkortet det allerede i forvejen i nogle andre øvelser. Så i stedet for at starte ud, hvor man kan sige, at det baglår har den normale længde, så forkorter du den rigtig, rigtig meget. Og så tager du videre til, jeg laver altså stiff leg deadlift i stedet for Romanian, hvor du så får strækket musklen ud så meget du kan. Du vil virkelig, virkelig, virkelig mærke forskel. Og samtidig husk at fokusere på at bruge jeres baglår og få et godt squeeze i jeres glutes i toppen. Det næste er noget, jeg virkelig, virkelig har preachet igennem min træningskarriere. Og det er virkelig at gå berserk på leg extensions. Det er helt klart en af mine favorit forløse, fordi der er så meget isolation i øvelsen, at du kan virkelig mærke, at det kun er din forlår, der arbejder, og ikke andre muskler. Som I kan se ned i venstre hjørne, står der tre voldsomme dropset. Bindestreg, mange reps. Jeg har faktisk ingen idé om, hvor mange reps jeg laver her. Men hvis jeg husker rigtigt, laver jeg et pyramidesæt. I hvert fald i det her sæt. Jeg laver
generelt to eller tre forskellige dropsæt, når jeg kører leg extensions, fordi jeg synes bare, det er super hyggeligt at skifte en lille smule ud. Men pyramidsæt, jeg lavede her, der startede jeg på mit gæt af i hvert fald 25 kilo, kører 8-10 reps, 30 kilo, 8-10 reps, 35 kilo, 8-10 reps, 40 kilo, 8-10 reps, og så går man ned igen på 35, 30 og 25. Og så har jeg begyndt på noget nyt, hvor jeg slutter af i det sidste drop ved at køre cirka 5, det kan også være flere, men generelt 5 langsomme reps, hvor det er en 3 sekunders positiv og en 5 sekunders negativ. Det jeg også skal huske, det er, at den negative del af øvelsen, altså hvor man holder vægten, hvor man kan sige holder vægten igen, er det, du udlægger flest muskelfiber, og man kan sige vokser mest. Her kan se, at det jeg laver de langsomme reps. Det er også, man altid skal huske på, at i den her øvelse, husk at få et godt squeeze. Det giver ingen mening bare at fyre vægten op, og så bare sætte 100 kilo på, og så, ja, det er ikke bare fyre vægten op, uden at kunne mærke pulsen. Jeg er en stor preacher af at få et godt squeeze, og virkelig bruge musklen i stedet for bare at sætte højt vægt på, og så træne sit ego. Men 5 langsomme reps, og så slag med de 5 hurtige, for virkelig at pumpe det sidste ud af din forlår. Nu går vi videre til det, jeg nok vil kalde den hårdeste del af den her træning. Der skulle stå have stået KB, for kettlebell nede i venstre hjørne, men det er et walking kettlebell lunges, hvor du dropper vægten 3 gange. Du går også frem og tilbage 4 gange, og du laver i hvert fald cirka samme antal reps hver gang du går frem og tilbage. Men det her, det er virkelig for at smadre forlårene så meget som muligt. Selvfølgelig også glutene, men jeg laver en eller anden form for middelvej, når det kommer til længden af min lunges skridt. Jo længere du går fremad, jo bedre stretch får du i din glutes, og jo mere glutes arbejder du. Så jeg laver en anden form for hvidvej, så det både er quads og glutes. Men det går vel til at den rammer hele benet. Så I kan se, at jeg droppede før fra 12 kilo, og så droppede jeg ned til, hvis jeg kan huske rigtigt, 8 kilo, så 6 kilo eller 4 kilo, og så går jeg ned til bodyweight, hvor jeg så går frem og tilbage enten 1 eller 2 gange. Det er tæt. Der tager meget, meget lang tid. Jeg tror, det her sæt tog lige omkring 7 minutter. Og det speedede rigtig, rigtig meget op. Så. Men ja, husk altid langsomt ned. Ikke noget med at sprinte igennem den. Husk at bruge jeres muskler. Og ikke bare smide 20 kilo på. Det er jeg heller ikke igen så stor fan af. At smide en høj vægt på. Og så bare træne sit ego. Så derfor jeg kun bruger 12 kilo i som den tungeste vægt. Men ja, husk at vælge en vægt, så I stadig kan komme igennem sættet. Og ikke skal stoppe alt for meget. Med bodyweight kommer man måske nogle gange til at stoppe meget, fordi ens ben begynder at syre rigtig, rigtig meget til, men det er okay, når man har været i gang i cirka 6 minutter. Ellers vil jeg lige hurtigt snakke om generelt den her træning. Som I har set, er det ikke så meget styrkefokuseret. Der er rigtig, rigtig meget hypertrophy træning, altså muskelopbyggende træning. Så jeg har holdt min reps over 8 og generelt under 20. Så det er sådan lige the sweet spot, når det kommer til muskelopbygning. Jeg laver også meget isolationsøvelser, som I kan se. Det her, det er måske den indtil videre, i hvert fald den mest, man kan sige, compound øvelse. Der kommer noget squat bagefter, som er nok den mest compound øvelse, men ellers er det meget isolationsøvelser, når det kommer til mine bentræninger. Nogle gange kan jeg også godt lide at squat tungt, men det kommer meget ind på, hvordan jeg har det i de dage, hvor man kan sige, i de uger, hvor jeg træner. Men jeg træner altid på den måde, som jeg har lyst til at træne, og det synes jeg, alle skal gøre. Ikke noget med, at det skal tvinge sig selv til at lave noget, de ikke har lyst til. Jeg træner altid, uanset om jeg er på et program eller ej, træner jeg altid på den måde, som jeg har lyst til lige præcis den dag. Så halvdelen af gangen har jeg lyst til at træne noget tungt squat, og de andre halvdel har jeg fokuseret på sådan noget som det her, hvor det bare er lang sæt, hvor man bare er ved at knække sig til allersidst, og så fuld fokus på hypertrophy. Men hvis I virkelig vil have en udfordring, når I kommer til bentræning, så prøv det her. Jeg lover, det er rigtig, rigtig hårdt. De sidste to øvelser bliver lavet som et subset. Det er Close Stance Smith Machine Front Squat. Som I kan se, står jeg rigtig, rigtig smalt, og min tær peger forholdsvis meget ud af. Samtidig der stiller min fødder så meget tilbage som muligt ud over, altså, så det ikke føles mærkeligt eller noget. Og det er så, jeg kan få mine knæ så langt ud over mine fødder som muligt, og få det bedste stretch i mine quads overhovedet muligt. Der er nogen, der siger, at man ikke må tage sine knæ foran tæerne, når man squatter. Det er en myte, det må man godt. Generelt er det sætter meget pres på hofterne, hvis man ikke tager sine knæ ud over tæerne, hvis man skal under 90 grader. Så jeg kan helt klart anbefale at faktisk gøre det.
Som hold vægten forholdsvis lav, ens muskler er forholdsvis trætte efter alt den hypertrophy træning, så hold den lav og så virkelig fokusere på at gå dybt nok. Husk at presse igennem midten af foden i stedet for kun hælen. Det gør at du kan bruge man kan sige, hele benet lidt smule mere. Det supersætter vi så med sissy squat. Nogle af sætterne lader jeg med 15 kg stang foran. Igen endnu mere fokus på forlårene, og andre lader jeg bare med bodyweight. Sissy squat laver jeg generelt constant tension, og det er fordi, at hvis jeg laver den på andre måder, så kan det godt sætte meget fokus på mit knæ, og jeg kan godt få ondt i knæet, hvilket er rigtig irriterende. Så constant tension, sissy squat, 15 reps. Nogle gange i sidste sæt, der gik jeg til fuldstændig failure, og det er bare for at få det sidste ud af benet, så du er helt spadet i slutningen af træningen. Men efter det giver vi til noget læg, og så en lang udstrækning for at få de forkorte muskler stukket ud, så chancen for skader er mindre. Ja, det var så den her video. Jeg håber, I får noget ud af videoen. Og så håber, I vil prøve træningen. Og hvis I gør, så vil jeg meget gerne skrive en kommentar om, hvad I synes om træningen. Og hvad jeg eventuelt kunne ændre. Hvis I har nogle idéer til, jeg kunne lave til mine andre bentræninger, som I godt kan lide at lave, så vil jeg meget gerne skrive det i kommentaren. Men ellers vil jeg bare sige mange tak, fordi I gad sig med. Så håber, I tuner ind til næste video. Hej hej.